Og nu venter Zoe og jeg på en god veninde, Line, der skal være sammen med Zoe. Og jeg har min lille papegøje her. Og vi har lige afleveret hele i SFO. Yeah. Og nu venter Zoe og jeg på en god veninde, Line, der skal være sammen med Zoe. Hun jeg hedder Hea. Ja, du har lige fået lov til at sidde herop. Og det er på noget af den er navnet er her babyhikker. Ja, det er fjollet, at det hedder babysitter, når det, du ikke er en baby, ikke? Ja. Jeg hygger meget for. Du synes, det er meget fjollet. Men vi sidder på rådhuset, fordi at jeg skal have to møder. Jeg ved ikke, om I kan huske, jeg var til møde på psykiatrien i slutningen af marts, hvor at, jeg både havde møde med PPR og socialrådgiver og hospital og sådan nogle ting. Og i dag, det møde her, som vi har i dag, det blev aftalt der, hvor at vi skal have møde med PPR først. For at snakke mulige... Vi skal snakke PPV i forhold til, hvilke behov den unge dame har. Og så skal vi snakke i forhold til de skoletilbud, der eventuelt kunne være. Jeg kan ikke lige høre om mig. Jeg snakker om dig. Og så bagefter skal jeg have møde med socialrådgiveren i forhold til, når så vi så... som det er nu, og som når det begynder i skole, hvilke behov vi har ved at have sådan nogle dage. Som Zoe. Så det skal vi. Mor, det er jo bare hike. Det er det, ja. Så nu venter jeg her, og det er sådan lidt, jeg ved det ikke, jeg synes det er sådan svære møder, jeg hader sådan nogle her møder her. Og jeg ved, mange af jer har spurgt, hvornår der kommer en opdatering på, eller hvornår jeg laver en vlog omkring Zoe og hendes diagnose og sådan nogle ting, men jeg har ikke helt været klar til at dele det 100% nu, men det skal nok komme, når vi er klar. Wow. Men så jeg skal... Det er meget højt. Ja, det er meget sejt at sidde der. Så nu venter vi til klokken bliver 9. Vi leger hjemmeskole lige nu, ikke også? Jeg har lige skrevet nogle ord, du har læst, og der står abe der. Nu skal Zoe skrive abe ved siden af. Jeg kan godt hjælpe dig meget nu. Det er godt, du koncentrerer dig. Det er bare meget. Det var flot. Nu mangler du kun et bogstav. Flot. Så har jeg været til møde. Mødet sluttede for en times tid siden. Og så vil hun endte med at deltage. Er det ikke rigtigt? På det første møde, fordi hun ville ikke sige farvel. Du var med til det første møde, ikke også? Hvad blev det? Kan du lige... der sad hende og hende, der skulle passe hende, Line, inden til møde. Bagefter så gik jeg op i byen, og de har faktisk købt de smukkeste blomster til mig. Jeg skal nok vise dem. Mødet gik, okay. Det var et mærkeligt møde. Jeg havde forventet at få flere valgmuligheder af skoler. Forslag til Zoe, men jeg har kun fået ét, og nu må vi se, om det faktisk er et tilbud, som vi kan se Zoe. Nu må vi se. Hun ikke er lille hårdt, har I mor, og hun har bare en helt nogle bøtter givet. Købte hun også blomster til hende? Ja. Ja, det var fordi Line, der passede dig, I har været oppe i byen. Og så har Line også købt noget til sin mor, fordi det er mors dag på søndag. Og helt Line mor hedder Inga. Og Lines mor hedder Inga. Ja. Og det er meget hårdt, mig og mor. Og han er hårdt, kender en, eller Inga. Ja, det er sjovt, for vi kender en hund, der hedder Inga. Inga. Mm. Thank you.
Her er de blomster, som hvem har købt til mor? Mig. Er det de blomster, du har valgt? Vil du holde den? Må lige se. Hvor er de flotte. Er det for jer to? Fra mors dag til mors dag? Ja. Tak. På søndag? Som sagt havde Zoe købt blomster fra hende og Zoe. Med Line, mens hun blev passet. Og jeg synes, at de er vand. De er så flotte. Kan I gøre vand? Åh, se de. Kan I spille? Er I gode? Ja, og hvis købtes ikke, så den der vil jeg ikke have. Bare knæk det af. De jeg er bare inde, for jeg har hørt med hit. Han er tykket, er meget god. Han er mindre. Ned til kaninerne. De må de få det. Ja! Du gjorde det! Jeg er simpelthen blomster der nu, og blomster der, og blomster der. Kæmpe buket, jeg fik. Jeg er ikke bedre. Jeg vil nok gøre på hovedet.